Salveskiver, gummidyr på værken, havrespinder, salveskiver alien, snørs hårfang, arbofiskeri, gede og ørred og sådan lidt af skaller, arbor, havfiskeri, dimler, uring, ja, det er noget. Den har vildt effektivt til geder. Jeg husker det er en forplay, men ikke for salveskiver. Den er også vildt til, og de er to. Og det her, den her til geder. Sådan en lille en her. Den er okay til noget sådan. Spinner eller blink. Kystfiskeri, arbor, spinnefiskeri, geder, kroge, geder. Og så vil jeg lige sige noget. Hvor er du henne? Den her er hjemmelavet. Dygtig. Kunne man se alle over et muligt jagt og fiskeri, og hvad ved jeg, hvad der ellers ligger ved siden her. Spinner, noget flåde, har vi en hel masse lidt af hver der. Spinner. Og satans hoved der. Det var også det store. Jeg er god til i forvejen. Og næste skal jeg holde 2 hurtigt stikker op, ikke? Ja. I love it, salveskiver. Fold lidt. Jeg mener det vildt godt. Jeg er ikke helt. Det var alt mit drej, og så taske her, ikke? Stol, hvor der er, man kan få varme i pum. Ja, det var det, jeg håber, I liker, eller lige skriver en kommentar til mig. Meget synes, at den her skærm står åben ud.